det er at give slip på fortiden og lytte til fremtiden. Tænkningen er to vinkler. Den ene vinkel hedder, hvad har fremtiden behov for? Hvad ønsker fremtiden sig af Aarhus Kommune? Hvad vil der være ønskeligt? Hvad vil det være ønskeligt, at der er i Aarhus Kommune om 4 år, når det handler om unge, ældre, sundhed, uddannelse? Hvad vil fremtiden ønske sig, at der var? Det kalder han faktisk at lære af fremtiden. Den engelske bog har undertitlen Leading from the Future as it Emerges. Altså den forestilling, ikke at vi leder ud fra fortiden, som vi jo kan og mange steder gør, men at vi prøver på det, som forekommer lidt mystisk, at vi prøver på at leading from the future as it. Det vil sige, at vi i virkeligheden prøver på at skabe fremtiden, mens vi skaber den, eller lære af fremtiden, mens vi skaber den, eller skabe den, mens vi lærer af den, uden at vi har en masse forkromede svar, men vi i virkeligheden er ret svarløse. Vi er ikke ansvarsløse, men vi er ret meget uden svar, men vi arbejder med at møde fremtiden, lærende, handlende, kreativt. Det er den ene vinkel på det, det er, at vi prøver på at lytte til fremtiden. En anden vinkel, og det er det samme, det er at sige, at vi nærmer os fremtiden, vi ser på fremtiden ud fra en potentiale tænkning. Det vil sige, vi siger, vi stiller spørgsmålet, hvis nu det var Aarhus, hvad er potentialet i Aarhus, hvis vi fik lov til at udvikle os og dække hullerne, bygge broer, uddanne alle, lave de uddannelsestyper, der skal til, for at alle unge synes, det var sjovt at gå i skole, og ikke bare de 80%. Det er klart, 80% går i skole og gymnasium og teknisk skole og købmandsskole, og de har det nogenlunde. Men 20% de har det af helvede til. Det er jo ikke nogen naturlig over, at 20% af en bys unge skal have det af helvede til. Det er jo noget, der er et resultat af noget, vi har skabt. Vi kunne jo sagtens tænke os frem til skoler eller steder. Det må ikke hedde skoler, for de vil ikke gå i skole, de 20%. Fordi det har de så mange dårlige erfaringer med. Det er folkeskolens skyld. Det er ikke børnenes skyld, men det er ikke børnene, der ikke kan lide at gå i skole. For de ved ikke, hvad det er, for de prøver det. Og så prøver de noget, som er rigtig, rigtig ubehageligt. Og så siger de, det vil vi andre. Så vi må lave nogle andre forer, hvor de 20% af børnene vil synes, det er rigtig, rigtig spændende at være. Og hvor de bliver udfordret, hvor de får noget, som gør, at deres potentiale åbnes og udfoldes. Og det her, det mener jeg virkelig en dybt. Og kernespolerne var et lille eksempel på sådan en kreativ konstruktion, hvor nogle utilpassede unge mennesker, som ikke kunne være nogen som helst andre steder på kloden, der kunne de være over. Godt gemt væk i en baggård. Vi har lige set en af dem. Jeg kunne godt lide at gå. Okay, ja, ja, det kunne nogen af dem. Og det kommer, der rigtig gode mennesker ud af. Der kunne være masser af typer af kærespilotuddannelser, eller hvad pokker vi vil kalde det, ikke uddannelse. Men steder, hvor kreative mennesker, mennesker, som har det dårligt med matematik osv., osv. Det minder mig om, der var en, der sagde engang, eller for nylig, og det er måske virkelig en essens af det, jeg siger her. Dem, der ikke dur til noget, dur til noget andet. Og det er det andet, vi i virkeligheden skal fremelske, eller skal få øje på, eller med deres hjælp skal få øje på. Og så kan I selv følge ud her, for nu stopper jeg, fordi tiden er gået nu, og vi skal videre. Så mit indlæg handler om sprækkerne, revnerne og de store, store, store potentialer, der er. Der er gigantiske potentialer, hvis vi kunne løsne noget af det her og få det i bevægelse, bragt sammen i kreative processer af uddannelse, handling, mentorskab og hjælp, lektiehjælp, sundhedshjælp, eller hvad vi nu kalder det. Der er masser af potentialer. Det var jo fantastisk inspirerende. Jeg
Vi har planlagt en pause nu, den tror jeg egentlig, vi tager. Der er en lille forfriskning, noget frugt og noget forskelligt. Og så går vi i gang igen om et kvarter. Men inden da tror jeg lige, Oliver lige vil sige noget kort om workshoppen, fordi der er måske noget, vi skal tage stilling til, inden vi går i gang igen. Ja, hej. Og tak. Ja, alle tre. Ja, som I nok ved, så er det jo ikke, det kommer ikke til at være den her form for kommunikation. Vi kommer til at lige skulle rejse os op og nok sidde rundt om nogle borde. For det kommer til at være mere jer, der skal snakke sammen med hinanden. Workshoppen har jeg, som vi har tænkt, kommer til at passe rigtig godt sammen med meget af det, som de tre oplægsholdere har snakket om. Netop som Trevor han sagde i starten, det her med at få skabt de uformelle strukturer og værne om dem, og det her med at skulle lave uformelt samarbejde på tværs, altså som borger, og som Sten snakkede om, det her med at skulle se sammen og gøre ting sammen. Så det er en lille, det er en kort workshop på en time, så vi kommer nok ikke hele vejen ned og op på den anden side, men det kommer til at handle om, hvad for nogle idéer, hvad er det, vi ser i Aarhus, som vi skal gøre noget ved. Jeg er sikker på, at I er nogle handlende mennesker, som allerede har idéer. Så det handler om at få inspireret hinanden og få snakket om, hvordan at vi måske kan komme lidt nærmere realiseringen af de her idéer. Men jeg synes, at vi skal tage en pause. Så må jeg gerne, når vi kommer tilbage fra pausen, sætte jer rundt om bordene der. Begynder at lege lidt med Lego. Vi skal til at være lidt kreativ også. Så man begynder at være lidt, lidt kreativ med hænderne, så hjælper det også for at stimulere hjernen. Men få lidt forfriskning.